Velkommen til Benjamins Tech Corner. I dag der skal vi snakke om den nye Aero-hjelm fra Specialized, som er kommet på markedet for et stykke tid siden. Jeg havde mulighed for at teste den til Cape Epic, som Thomas Bundgaard og jeg var nede at køre. Og det var et super godt sted at få testet den her, fordi der er rigtig mange lange etaper, og de er flade, så man kører med høj hastighed. Men det er også rigtig varmt, så man får også lov at teste den i forhold til, hvordan den er i varmen. Og hjelmen, den ser sådan her ud. Det er altså den nye Evade 2 hjelm. Og den adskiller sig ikke sådan væsentligt designet fra den gamle hjelm, men der er alligevel nogle features, de har lavet om i den. Så det jeg egentlig gerne lige vil starte med at fortælle, det er, at de har, for at når de har puttet en vindtunnel, for at ligesom at kunne teste det bedste setup, så har de delt hjelmen i flere sektioner, og så ligesom kunne bytte hver sektion ud, støbe en ny sektion og putte i forhold til, hvordan de gerne vil have den til. Målet med sådan en hjelm er jo selvfølgelig at lave en aerodynamisk hjelm, og så en hjelm, der stadigvæk er rimelig ventileret, så man kan holde ud at køre med den. Og det synes jeg faktisk, de lykkes meget godt med. Som vi prøver at kigge på her bagfra, så ligner den sådan enden af en Jaguar XJ, hvis nogen kan huske den. Men man har ligesom lavet sådan en relativt kort hjelm den her gang, i forhold til den gamle Evade. Så er den blevet lidt kortere. Man har lavet lidt andre indtag her, og det er selvfølgelig for at få bedre ventilering i hjelmen. Så alt i alt synes jeg faktisk, at de er formået at gøre det meget godt. En feature, jeg meget godt kan lide ved den her hjelm, det er, at man har det her remsystem, som ligesom lukker ned i sådan en spænde her. Og det gør, at remmene kommer ikke til at sidde og flagre. Og det, at de ikke kommer til at sidde og flagre, gør også, at hjelmen bliver meget stille. For når man ikke har den der blafferne lige ved øret, jamen så er det meget nemmere at holde ud og køre lang tur med den. Så det synes jeg er en af fordelene ved den. Så har man taget sådan en spænde her, som egentlig blev udviklet til tri, som er et magnetisk spænde, som selv klikker sammen. Jeg kan lige prøve at vise det her. Man skiller det ad ved at trække det fra hinanden, og så sætter man det bare sammen sådan her, så fanger den ind. Og det er utroligt stærkt, så det er ikke sådan, at hjelmen falder af, hvis man styrter. Det synes jeg faktisk er en rigtig smart lille detalje, de har udviklet hjelmen. Så har man ligesom de fleste andre aero-hjelme, så har man indset, at man bliver nødt til at lave sådan nogle luftkanaler for at få ventileringen til at komme rundt om ansigtet eller rundt om hovedet. Så man har lavet sådan nogle relativt dybe kanaler i den, for at få ventileringen ind over. Det er en let hjelm, den vejer 230 gram, så man føler ikke, at man har en hjelm på hovedet. Og det synes jeg faktisk er rigtig rart. Nu i forhold til den sådan første testning af det, jeg har oplevet med den, så er det egentlig, at det er en rigtig stille hjelm. Jeg har helt klart fornemmelsen af, at det er en aerodynamisk hjelm, men det er umuligt for mig at vurdere på andet end en fornemmelse, og tro kan jo flytte bjerge, så det vil jeg nok ikke lægge for meget i, men altså jeg vil sige, specielt det her med, at den er stille, det synes jeg er en kæmpe fordel. Så har den selvfølgelig det sædvanlige luksystem herom, som de fleste andre hjelm har det, så jeg synes faktisk, den er nem at få til at sidde godt på hovedet. Og så sådan den sidste feature, som man kan sige, vi oplevede nede på i Afrika, det var egentlig, at det er en rimelig ventileret hjelm, selvom det er en aero-hjelm. Det er ikke sådan, at man tænker, at man koger helt over. Jeg vil stadigvæk sige, skal man ned og køre en varm dag nede i bjergene, Lama Motte eller Maratona eller andet, hvor man ved, at man kommer til at sidde og slås lidt med varmen, så vil jeg stadigvæk vælge en almindelig hjelm, der havde mere ventilering. Det her er jo et kompromishjelm, altså en rimelig aerodynamisk, rimelig ventileret hjelm. Og til de danske forhold synes jeg faktisk, den er tæt på at være det perfekte. Og så synes jeg egentlig, at man kan kombinere den med mange briller. Nu ved jeg, at der er mange, der er begyndt at køre med sådan lidt mere retrobriller. Og det har jeg egentlig også prøvet, og det synes jeg faktisk, det ser rigtig smart ud stadigvæk. Og vi må nok erkende, at det her med udseende betyder alligevel lidt, når vi snakker hjelme. Så ja, en første test af aero-hjelmen her fra Specialized EV2'eren. En rimelig aerodynamisk hjelm er budet, og en stille hjelm. Og til sidst ikke den mest kølende hjelm, men faktisk en hæderlig hjelm i forhold til vindkøling. Så det var mit bud på det. Ha' en god dag derude.